alt i at være kvinde, men hvis man er født som en mand, så er det sgu ikke så fedt, at man er kvinde. Så er man sgu nok lidt en taber. Og det er Ali og Muhammed og Abdel Rahim og Abdel og Ahmed. De er taber. Du er en taber. Men din mor er ikke en taber. Din mor er god, fordi hun koster jo en krone og fem øre. Så din mor er en fin person. Din mor er udmærket Ali. Din mor er en fin luder. Din mor er en fin luder. Din mor, nu skal vi brænde Koranen, Ali. Og vi brænder Koranen til evigt minde om din mor. Den bedste luder, som danskere og jøder nogensinde har benyttet sig af. Og nu bliver du taget hånd om af en pædagog, fordi du er et lille bitte barn, som intet kan. Nå, nu kommer ludermoren. Ja, jeg kan ikke tale dit sprog, men jeg kan prøve. Bu. Du er dum. Du er en luder. Ja, hvordan har du det med at være en hore? Ja, hold nu kæft, din nej. Nej, stå hjem med dig, dit fjols. Ja, og hvad sker der så, når man prøver at aføbne en politimand? Jamen, hvis man er en arabisk kvinde, så sker der ingenting. Jeg kan sige, hvis man er medlem af stram kod, så bliver man rakket håndjern og anholdt på forsøg på tyveri og andet. Skrid nu bare med dig! You whore! You are a whore! You are a whore from Arabia! You're a loser! Lille luder, mand! Come on!